YouTube. I dag skal vi bygge med Lego-klodser. Rigtig mange Lego-klodser. Nej! Jeg har bygget også i Lego. Den her video er en reklame for Lego House, og det er her, vi er lige nu. Det her hus er fyldt med Lego-klodser. Det ligger i Billund, og man kan bygge, man kan spille, man kan lege med Lego hele dagen. Prøv lige at se det træ. Det er bygget af Lego. Kom nu, Mark. Men Laks, der var noget med en konkurrence også. Ja, hvor man kan vinde Lego-klodser og alt muligt fedt. Ja, det tager vi senere. Kom nu, Mark. Der er en dinosaur af Lego. Wow, den er fed, den her. Den er lavet af Duplo-klodser. Vent, hvad er det herovre? Selv dinosaurerne har styr på coronasikkerhed. Er det julemanden, der er ude at bade? Der er alle mulige sådan små historier gennem det hele det her landskab. Det er for vildt. Jeg er ved at bygge en fisk, men jeg tror, det bliver sådan en lille rund, tyk fisk. Tada! Min fisk er færdig. Ligner ikke så meget en fisk nu, men bare lige vent og se. Prøv at se. Så lægger man fisken ind. Man kan tage billeder af alt det, man bygger i Lego House, og så gemmer den billederne på ens armbånd, så kan man få dem med hjem. Er du klar, Mark? Okay, jeg vil lave en sur fisk. Perfekt. Vent, hvad sker der nu? Vent. Min fisk er... Prøv at se. Mark, se! Min fisk er blevet levende. Jeg tror, jeg kalder ham Alfred. Hvor er det sejt! Prøv at tænk på, hvis alt, man byggede med Lego-klodser, blev levende. Nej, Mark, vi skal prøve noget sjovere. Kom, vent, kom nu, Mark. Vi har jo ikke hele dagen. Eller jo, det har vi, men der er så mange ting at lave. Nej, hvor er det fedt. Mark, det her, det er sådan et lille stop-motion-studio. Så det, man skal gøre, det er, at man har tre forskellige kameraer, og så kan man lave sin egen lille animationsvideo. Og Mark, jeg har en lille hemmelighed. Jeg har bygget også i Lego. Nej, hvor er de fede. Er vi ikke søde? Så jeg tænkte, vi skulle være hovedrollerne i vores egen lille video. Lad os komme i gang. Første billede. Og så skal vi rykke figurerne en lille bitte smule. Jeg prøver at lave en video, der viser præcis, hvordan det er, når vi laver YouTube-videoer. Jeg er lige ved at lave en historie, hvor du har kommet til at slå dit kamera ind i hovedet på mig, så jeg vælter ned ad trappen. Er film bio Rasmus? Marks kamera eksploderer. Der går ild i hans hår. Og jeg redder dit liv. Ah, hvor er det godt! Racerbaner! Mark, jeg vil godt udfordre dig. Hvem kan bygge den hurtigste racerbil af Lego-klodser? Challenge accepted. Nu siger det bare lige. Du skal ikke græde, når jeg vinder over dig. Fordi vi skal filme resten af dagen også. Der er no hard feelings, men jeg kommer selvfølgelig til at vinde. Vi får se, Rasmus. Jeg kommer til at vinde. Ja, vi får se. Jeg kommer til at vinde. Det her er min racerbil. Og det her, det er min racerbil. Og den her er klart federe. Meget bedre. Ja, større. Men ikke hurtigst. Okay, vi ser, hvem der vinder. Okay, er du klar? 3, 2, 1. Nej! Hvad siger du, Rasmus? Mark, jeg tror også faktisk, jeg er meget bedre til at bygge med noget andet Lego end det her. Det er også bare for sjov, jo. Det handler ikke om at vinde. Jeg kommer til at vinde. Her i Lego House, der skal man bygge sin frokost. Der er ligesom sådan et menukort, og så skal man sammensætte de klodser, der passer til det, man gerne vil spise. Og så er der nogle Lego-mænd, der laver maden. Jeg ved ikke, hvad den... Ja. Jeg skal have noget laks med nogle svampe, grøn salat og kartoffelmos. Mark, du skal ikke spise Lego-klodserne. Ja, det er rigtigt. Det vil jeg gerne spise. Så venter vi bare. Så er der mad. Da. Du tror ikke, det er lavet af Lego-klodser, vel, Mark? Vi spiser lige, og så skal vi op og bygge igen. Alle de her ting, som er udstillet her i montrene, det er almindelige mennesker, der selv har bygget det. Ud fra deres egen fantasi, uden en manual. Altså, de har bare bygget uden for boksen. Og nu vil jeg også selv bygge. Nu gør vi det. Er du klar, Mark? Er du klar? Okay, jeg ved ikke, om jeg er klar, men nu gør vi det. Så er jeg klar til at bygge mit mesterværk i Lego-klodser, og jeg har tænkt mig at bygge... Med alle de her klodser? Nej, okay. Jeg bruger måske alle sammen på nær 10-15 stykker, fordi der er også andre gæster i Lego House, som skal have lov til at være med. Jeg tænkte mig at bygge noget kun i gule klodser. Det synes jeg er et ret fedt benspænd. Bananer, kyllinger, remoulade. Jeg tror lige, jeg skitser nogle gode idéer.
Før jeg går i gang med at bygge med Lego, så tegner jeg min skitse på det her ternede papir. Og grunden til, at jeg har valgt at gøre det på ternede papir, det er fordi, så er jeg sikker på, at jeg får lavet nogle former, som er sådan kantede, som er nemme at bygge. Min første tegning var den her. Det er et bananhus, som jeg tænkte, man kunne bygge i Lego. Jeg ved ikke helt, hvordan man skal lave det. Jeg prøver lige at lave nogle flere. Kan du se, hvad det er? Det er en blyant. Det kunne man da godt bygge. Det kunne da være meget fedt. Okay, jeg laver lige en sidste idé. Hvad kunne være sejt at bygge som en gul? En remouladeklat. Jeg tror ikke, der er nogen, der kan se din remouladeklat. Jeg har tre forskellige skitser her. Et bananhus, en blyant eller en blomst. Mark, jeg tror, det bliver svært at bygge det her meget, meget tynde noget i Lego, så det holder. Jeg tror, vi skal prøve at lave en blyant. Det tror jeg godt, jeg kan gøre. Sådan en lang en, en stor en i Lego. Lakserytterens Lego blyant. Når man tegner med den, så alt det man tegner, det bliver til Lego. Det gør vi. Det bygger vi. Det bliver en stor blyant det her. Åh, det bliver godt det her. Mark, er du klar? Jeg er så klar. Her kommer min blyant. Da-da! Er det ikke fed? Nej, Lakse. Jeg troede du sagde, at du ville lave en stor blyant. Den er da også mega stor. Den er ikke stor. Det her, det er da også bare en skitse. Jeg har da bare lige øvet mig, og nu laver jeg så den rigtige blyant. Altså, hvordan har de lavet det her? Har du brug for hjælp? Ja, det har jeg faktisk. Altså, jeg vil gerne bygge den her blyant. Og jeg har bygget den her, og det synes jeg er meget fed. Ja, altså, så er man fin, mand. Jeg kunne godt bygge en, der var lidt større og lidt sejere. Tror jeg, vi kunne det? Jamen, jeg vil godt bygge en, som... Fordi jeg vil godt bygge en, der er så høj, at den kan imponere den på YouTube. Ah, jeg tror, jeg har en idé, hvis det er. Se, Mark, jeg kan sagtens bygge den. Jeg skal bare have lidt hjælp fra en play agent, så kører det. Vi skal have bygget en cirkel. Det er det, der er galt med min blyant. Den er firkantet. Den er lidt firkantet, ja. Så nu starter med at bygge sådan en hjørne her. Hvis vi bygger videre her, kan vi lige så stille få den rundt til en meget, meget firkantet cirkel. Det lyder mærkeligt, men det er rigtigt nok. Gud, jeg kan godt se nu. Ja, det bliver rundt. Ja, det bliver rundt. I stedet for at lave firkanter, så laver du ligesom sådan hele tiden sådan små, jeg laver små større firkanter. Så vi kommer tæt på en cirkel. Den er der rundt nu. Det er da en halvmåne. Så skal vi bare lige sikre, at den er lige langt på alle jo. What? Det passer. Vi har cirkler nu. Det ligner overhovedet ikke en blyant. Nej, men prøv lige at tænke, hvis vi nu bygger den længere. Altså, det her er første niveau, og så skal vi bare opad. Kan vi godt bygge en blyant, der er lige så høj som mig? Altså, hvis vi er hurtigt nok. Jeg skal ikke noget. Jeg har fået en skide god idé. Vi laver hver vores cirkel, og så sætter vi dem sammen bagefter, så blyanten bliver endnu større. Kasper, hvorfor har du taget min nu? Jeg var meget længere end dig lige før. Hvad sker der, hvis vi løber tør for klodser? Lad os nu sige, at vi bruger alle klodserne det her. Ja. Så kan vi altid komme med nogle kasser til. Men i hele huset, der har jeg 25 millioner Lego-klodser. Det er en god chat. Skal vi sætte dem sammen? Her er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 lag Lego-klodser. Men den er jo slet ikke høj nok endnu. Den går mig kun til anklen. Kan du ikke lige gå over i de andre bade der, og så lige samle nogle grå klodser og nogle lyserøde klodser? Jeg skal bare bruge 1000 eller sådan noget. Kan du ikke lige gøre det? Du er på arbejde, er du ikke det? Jo, selvfølgelig. Det gør jeg da bare lige. Fedt. Tak, Kasper. De lyserøde, dem bruger vi til at lave viskelæder på blyanten. Nå ja. Og de grå, dem kan vi lave, du ved, det der metalstykke, der sidder mellem viskelæder og blyanten. Jeg laver en lyserød, og du laver en grå. Kan vi se, hvem der kan lave det hurtigst? Jamen, udfordringer. Åh, nej. Jeg byggede min helt forkert. Vi skal bygge så meget af lyserød, og lige så meget, måske faktisk mere af det grå. Du troede, sådan en hammer skulle bruges til pløkker, men det er faktisk lavet til Lego. Vi har lavet et viskelæder nu, og bunden har vi lavet sådan her. Jeg fik lidt hjælp af Kasper til at bygge det, men det ser ret fedt ud, at det går sådan ind, så den runder lidt. Så har vi selvfølgelig lavet den her del. Hvorfor har du brugt de her huller? Jeg synes faktisk, vi skulle have et eller andet til at lige gøre det sådan lidt ekstra sådan fint på, så jeg gør det lidt mere pænt. Så jeg har givet den her lidt dekorativ look. Så sætter vi den her ovenpå. Det begynder at ligne en blyant nu. Vi tager en mere så. Den er tung. Jeg passer på. Vi er halvvejs, så vi mangler bare lidt mere. Men inden vi bygger den færdig, så er det blevet tid til en konkurrence, hvor du kan vinde en hel masse lækre Lego-ting. Kasper, kan du ikke lige bygge videre, men så kan vi bare lige... Det er en aftale. Ja, byg. Nu er det blevet tid til en vaskeægte tegne-bygge-Lego-konkurrence, hvor du kan vinde den fedeste dag her i Lego House. Du kan tage din familie med, du skal spise i restauranten, du kan prøve alle de fede forlystelser, og så vinder du selvfølgelig også en hel masse lækkert Lego. Du skal tegne en tegning af noget, du godt kunne tænke dig at bygge i Lego. Og husk nu, der er ikke nogen manual. Der er mulighed for at være lige så skør og kreativ, som du har lyst til. Du skal tegne din tegning, men ikke på almindeligt papir. Du skal tegne den på ternet papir. For det kan nemlig være en god skitse til, hvordan man så skal bygge den bagefter. Du starter med at gøre, ligesom jeg gjorde. Brainstorm nogle forskellige idéer på det ternede papir.
bagefter så tegner du din tegning ren på et helt nyt stykke papir, og så skal du sende den til mig på @lakserytteren på Instagram eller Facebook. Jeg kigger på alle jeres tegninger, og det er den mest opfindsomme, skøre, fantastiske tegning, der vinder. Jeg glæder mig vildt meget til at se dem. Hvis du sidder og tænker, wow, Lego House er mega fantastisk, så kan jeg love dig for, at det er sindssygt fantastisk. Der er så mange ting, man kan lave. Jeg har slet ikke nået at vise jer en tredjedel af, hvad man kan i det her virkelig fede Lego hus. Og for det ikke skal være løgn, så er der endnu flere ting, der sker det her efterår. Der er en koncert, der er events, der er en tegneworkshop med mig. Og hvis du har lyst til at komme med til den tegneworkshop, så skal du se hele programmet. Der er link nede i beskrivelsen til hele programmet. Husk at tjekke det ud. Vis det til dine forældre, så du er sikker på at få dig tilmeldt. Og så glæder jeg mig til at se jer og tegne med jer. Og hey, det er Kasper. Prøv lige. Hej Kasper. Hvordan går det? Det går mega godt. Mark, tror du, hvis jeg bliver stående heroppe, at han bare bygger den færdig for mig? Det tror jeg faktisk, han gør. Vi går ned og hjælper. Kom. Sådan, så ruller vi igen. Hvordan? Hold. Prøv at sætte lakset. Hvordan kan du være så hurtig? Må jeg sætte den på? Det må du gerne. Jeg vil bare lige sige, at det her var den første skitse. Den skal stadig være højere end mig. Det er målet. Jeg er blevet så god nu, at jeg kan bygge med to hænder. Oh, Mark, pas på! Du er alt for klodset til at bygge med Lego-klodser. Var den ikke god, Kasper? Jeg hørte jo kun sådan mindst to gange om dagen, så... Nu er vi faktisk ved at være ret langt. Det eneste, vi mangler at finde ud af, det er, hvordan vi laver spidsen. Og er du allerede i gang med den? Godt og vel. Sådan. Så. Ikke helt. Vi skal have. Du fikser spidsen. Jeg bygger den højere. What? Var det godt lavet? Ej, hvor ser det vildt ud. Den går mig til næsen nu. Jeg er meget koncentreret lige nu, fordi den her spids, den er sådan en lille smule skrøbelig. Fordi vi mangler jo stadig toppen. Det er en spids, som Kasper og jeg har bygget. Det er nogle særlige legoklodser, vi har fundet ude på lageret, men de passer perfekt. Lige så stille. Sådan. Sådan. Den er højere end mig. Woohoo! High five. Nej, man må ikke give her. Corona high five. Ja, sådan der. Vi har lavet en blyant, man kan kramme. Når man nu ikke kan kramme hinanden, så kan man kramme sine legoklodser. Men der er cirka 200 lag, og der er cirka 20 legoklodser. Der er sådan noget 4.000 legoklodser i den her blyant. Yes! Den er sindssygt tung. Mit blyant er færdig, men mit værk er ikke færdigt endnu, for jeg har fået en genial idé. Vi har lavet en tegneraket, og her sidder jeg, og her sidder Mark, som bitte små figur, klar til at komme på rumrejse. Ready for take off. 3, 2, 1, kør! Wow! Hold da! God tur! Vi ses! Hej! Tusind tak, fordi du har set med i den her video. Det har været det fedeste at have hele dagen her på Lego House og bygge alle mulige fantastiske ting. Husk nu, vi har en tegnekonkurrence, hvor du kan vinde den fedeste dag i Lego House med din familie. Du kan vinde Lego, alt muligt lækkert. Der er link i beskrivelse til hele programmet for efteråret her i Lego House og den workshop, som jeg laver, tegneworkshop. Så kom og tegn med mig her i Lego House. Tak fordi I så med. Vi ses i en anden video. Du kan klikke på skærmen lige nu for at se den her video eller den her video. Og du kan også bare have en fed dag og gå ud og bygge noget Lego eller noget. Vi ses. Hej!